Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lige vise jer en ting. Det er kamerastativ. Det er bare rimelig fedt. Jeg skal lige stille det. Kan vi lige stille det på? Kan du lige vente om? Så der var lige ved at ryge, mand. Det er rimelig vinding. Se lige den her. Jeg er super sej. Det kan jeg. Jeg kan lave en hver middag. Ta-da! Ja, det var det stativ, og det er rimelig godt. Det kan mange ting. Det er sådan, at folk ser sådan. Okay, nu kan jeg så lige vise jer det. Okay, jeg kan lige hurtigt vise jer det. Selvfølgelig tage det af. Og her var sådan det her. Nu skal vi lige se, om jeg kan sætte det. Det er sådan en her. Jeg gør sådan, selvfølgelig er det sådan her. Okay. Sådan der, så kan man selvfølgelig med alle. Bare sådan der på sådan ikke lige. Det kan selvfølgelig gøre sådan der, men der er et problem med det. Og der er ord. Sådan et ordværk. Og den her kan man selvfølgelig bare skrue af, hvis du vil. Han er nogen på, at du kan begynde at ramme. Jeg vil jo godt, at du skal spørge. Jeg får ramt nu. Bare tusind tak, fordi I gad med video. Meget gerne smid et like. Abonner, skriv kommentar. Vi ses! Moin!